Stopper kampen ikke kampen, så du får lov til at komme der i 10 sekunder, og så kan du få bank igen. Når du slår ned og væk et splitsekund, så er modstanderen over dig, så bliver kampen stoppet. Og vi er videre til næste kamp her, med hollandske Raymond Jarman, som er utrolig stærk grappler, rigtig god for ryggen. Det lyder måske mærkeligt, men når han er på gulvet, så er han rigtig stærk, når han ligger nederst. Han er god submissions, ledlåse, stranguleringer på ryggen. De har jo gode traditioner i kampsport Holland, traditionelt. Ja. Der er mange hårde fighter der. Thai-bokser specielt, og David Rosman kommer ind her fra Fight Gym Odense. Den lokale klub her, og han er jo på hjemmebane, så store forventninger. Og han får ham hurtigt ned. Jarman angreb med lange lige slag, og Rosman skiftede så niveau, som det hedder, ned på benene og skød ind på ham og tog ham ned. Og stakker ham op mod hegnet her og dropper albuer og slag ned på ham. Grunden til, at de kæmper til et bur og ikke en ring, det handler ikke om, det skal være et eller andet barbarisk element. Det handler simpelthen om, at når man bryder og er en ring, så er der en stor chance for, at man falder ud gennem tårne. Man kender også bare fra boksekampe, hvor det er ikke sjældent, man ser, at folk, når de bliver ramt og rystet, så falder de ud gennem tårne. Og når brudelementet er der, så vil det ske rigtig ofte. Derfor kæmper de et bur. Altså man må sige, mens de ligger her og slås, at det billede, mange har af den her sport, det er jo fra helt tilbage fra de gamle Mad Max-film, havde han sagt, men også fra Bloodsport og Jean-Claude Van Damme osv. Men nu er det jo lige pludselig blevet virkelighed. Det er jo rent faktisk blevet om ikke en industri, men godt på vej. Ja, men det er en helt legitim sport. Det er stor business i USA. Jeg mener, det er en af verdens hurtigst voksende idrætter overhovedet. Og jeg skal sige, at udøverne er ikke bøller eller slagsbrødre eller... Nej, det er sportsfolk. Halvkriminelle eller noget som helst. Det er seriøs idrætsudøvere, som træner to gange om dagen. Jeg mener, David Rosman arbejder med noget IT. Altså, det er seriøse unge mænd og kvinder, som dyrker det. Nu skal vi lige, når vi har et nærbillede her, det er også nogle andre handsker, man har på inde i boksning. Det er jo hverken, det ligner ikke lige et par 10-ounce handsker. Nej, det bruger ved professionelle kampe her, det er 4-ounce handsker, så det er som sagt en del mindre end boksehandskerne. Det er ikke meget mere end en stor havehandske. Nej, det er det ikke. Det giver lidt beskyttelse til knoerne, og så er det åben håndflader, så man kan gribe fat, så man kan bryde. Og det er klart, effekten er desto større, men igen, du kan ikke tage 100, 300... 500 slag på en kamp, det kan du ikke med det her. Igen, derfor er skaderaten så meget mindre, når vi snakker om alvorlige skader, fordi det er jo ikke ualmindeligt, at i boksekampe, VM-kampe over 12 omgange, at man bliver ramt flere hundrede gange i hovedet. Og så kan man jo så selv tænke sig til, om det er farligt at blive ramt en gang hårdt, eller det er 200 gange halvhårdt. Ikke? Det siger sig selv, at det er flere rystelser i hjernen får med store handsker, simpelthen. Og Rosman, han har god kontrol over hollænderne indtil videre. Det er en dygtig modstander, han møder Rosman. Altså, Jarman, han har haft 10 kampe som professionel. Han mødt og tabt til et par rigtig hårde hunde, som Hamid Kouassani og Hassan Nijem. Men han har selv det på gode sejre over en som Alberto Pengel for eksempel. En anden hollænder, som er ret stærk. Og han er helt rolig her og ligger ned, skal vi se. Han har det, der hedder guard, altså han har benene omkring Rosmans torso. Og kan dermed kontrollere ham og prøve at få ham væk. Ja, modsat de to første kampe, hvor der ikke rigtig blev beslået tilbage, kan man sige, så er han stadigvæk med i kampen i høj grad. Helt sikkert. Kender Jarman godt. Han har ikke taget op for Holland for at tabe, helt sikkert. Han kæmper sin chance. Han ligger her og prøver at kontrollere Rosmans arme, så han kan svinge hoften ud og prøve at gå efter en armlås. Og de kæmper igen 5 minutters omgang, 3 gange 5 minutter, og det er fordi guldkampen, det tager lidt længere tid at komme derned, så hvis du har 3 minutters omgang, så er det relativt nemt bare at ligge og holde fast, og så er tiden gået, så derfor kæmper de med længere omgang. Hvad kan han gøre, hollænderen? Hvordan kommer han ud af det der? Han skal sweep ham, eller få ham væk, få skabt ham afstand. Lige nu så stakker Rosman ham op mod buret, kan vi se. Ja, nu åbner han godt her, Rosman med slag, tunge bomber her. Se, nu prøver han at få offen ud på siden her. Rosman gør det, han stakker ham op mod buret, som det hedder. Han presser ham op mod buret, hvor han så er svært ved at bevæge sig. Nu kommer han op og stå så. Godt arbejde.
Og nu prøver han at tage ja, så skifter kampen karakter lige pludselig. Ja, ja. Rosmer går efter guillotinen her, men får den ikke. Guillotinen er en strangulering. Og nu er det Jammer, der ligger øverst. Og lægger det, der hedder sidemount. Han er altså forbi garden. Hvor han har mulighed for at droppe albuer ned og knæ til kroppen. Der er ingen knæ eller spark til hovedet, når det ligger ned. Han neon belly her. Prøver at komme op øj. Så skifter det igen rundt her. Stærk kommer tilbage af Rosman. Og god albuer igen for Rosman. Han dominerer kampen indtil videre her. Det er stærkt, det unge talent fra Odense. Måske, Tue, skal du lige forklare pointsystemet. Vi kender det jo fra boksning med tre sidedommer, i hvert fald i professionel boksning osv. Hvordan er scoringspointet? De scorer også lidt som en boksning, kan man sige, men vægten ligger på andre ting. Også positionen, når du er på gulvet, at i stedet for du kun tæller antal slag eller effektivt af slagene, så er der også, har du lavet nedtænding, så tæller det selvfølgelig og kontrol på gulvet. Eller som missionforsøg for eksempel. Hvis du går efter ledlåse, så som her, hvor Rosman går efter en guillotine, hvor Jarman får forsvaret. Det tæller